Vi er på Asmildkloster Landbrugsskole ved Viborg i 1961. Filmen er optaget af Bent Fastrup i 1961 med et Super 8 kamera. Det er derfor, der ikke er lyd på. Her ser vi noget moderne landbrugsteknik. Allerede dengang var bønderne godt udstyret. Her ser vi vognparken. Det er forstanderen Jens Fastrups bil. Her ser vi Jens Fastrup, forstander, til venstre i samtale med, jeg tror det er en af medarbejderne. Og her ringes der ind til spisning. Og der er stor aktivitet i køkkenet, der jo tilbereder mad til de mange elever hver eneste dag. Her har vi Jens Fastrup, der, som han gjorde hele sit liv, kontrollerede regnmåleren. Her kommer Jens Fastrup med sit barnebarn Lauke Fastrup, der på daværende tidspunkt er godt et års tid. Så er vi gået i gang med markarbejdet, og det foregår meget moderne ved hjælp af en traktor. Det var jo ikke nogen selvfølge i 1961, men det ser vi senere i filmen. Her har vi Mette Fastrup. Det er Lauke Fastrups mor. Med nogle rigtig smarte solbriller. Og her har vi så Bent Fastrup, hendes mand og søn af Jens og Augusta Fastrup. Så er der tid til at slappe af med en god cerut. Og solskoldning kan man jo afværge ved at tage servietten på hovedet. Det er Augusta Fastrup til venstre. Her ser vi så Jakob Fastrup, det er den store dreng, og Lauke Fastrup, det er den lille, som vi så før. Og deres mor, Mette Fastrup. Her ser vi et nærbillede af Lauke. Der har vi så hesten Prins. En rigtig god og stærk arbejdshest. Og her er vi så i gang med markarbejdet. Vi er i gang med jeg tror det er en rive. Og det er selveste forstanderen, der sidder på riven. Så er det køkkenhaven, der skal inspiceres. Og lidt blomster er der også, så det kan se pænt ud. Det er Augusta Fastrup, forstanderinden, der kommer forbi her og plukker en buket til at sætte på bordet i landbrugsskolen. Her har vi så en af landbrugsskolens lærere. Jeg tror, det er lærer Pedersen. Det er så Jakob Fastrup, der er ved at forrette sin nødtørst. Og det kan jo godt være kedeligt at gøre den slags uden godt selskab. Så heldigvis kommer hans farmor, Augusta, og holder ham ved selskab.
Her har vi så forstanderen på vej hen til sin meget moderne Opel-bil. Og han skal ud og inspicere kreaturerne på engen. Og de får lige en lille løvetur. Og et lille klap. Og det er så Bent Fastrup, som jo egentlig har optaget filmen. Han må have fået en anden til at holde filmsapparatet. Og hegnet skal selvfølgelig holdes i orden. Så det må forstander Fastrup lige tage sig af, da han er nede på engen. Her ser vi et vue ud over Viborg. Man skal særligt bemærke sig, at der mangler en karakteristisk bygning i Viborgs profil, nemlig det store sygehus. Den eneste bygning, der rager op, det er domkirken. Og dengang havde man jo dyr på landbrugsskolen. Af en eller anden grund kan man godt lære at være landmand i dag, uden at have dyr på landbrugsskolerne. Jeg forstår ikke helt, hvordan det kan lade sig gøre, men sådan er det. Der har vi så Augusta og Mette, svigermor og svigerdatter, der beundrer et stykke tekstil. Og her har vi Inge-Lise Fastrup, kaldet Lis, som er Bent Fastrups søster, altså en datter af forstanderparret. Så er det tid for opvasken i det store køkken. Og dengang var opvaskemaskiner jo noget, man end ikke havde drømt om. Her steges frikadeller på den store pande, kaldt det vist en stegeflade. Der kunne steges mange frikadeller eller andre ting ad gangen. Der var også mange elever. Her ses værkstedet, hvor landbrugseleverne de lærte at reparere maskinerne på gården. Og så har vi et lille klip med Lauke Fastrup igen. Og her ser vi så Prins på arbejde, rigtig for alvor. Det er med en høvender af nyeste model. Og med disse optagelser, historiske optagelser af dansk landbrug, så er det slut på videoen her fra Asmildkloster Landbrugsskole, som er optaget af Bent Fastrup i 1961. Og her ser vi så Jakob Fastrup, og det er mig, som har indtalt video.